Jeg hedder Elisa, og jeg startede jo i Matas for mange år siden efterhånden. Så har jeg et team nu på 35 medarbejdere, bestående af mig selv og 3 teamledere, og så en masse dygtige agenter. Vi ser helt klart, at det er stigende, og at særligt de unge, de vil gerne hjælpe sig selv. Hvor hurtigt har vi egentlig svaret kunden? Hvor hurtigt har vi hjulpet? Hvor lang tid gik der fra kunden henvendte sig, til problemet var løst? Der er jo nogle komplekse henvendelser, hvor det tager tid både at svare, og man skal måske have spurgt nogle andre i huset eller en samarbejdspartner for egentlig at kunne komme med et svar. Vi oplever nogle gange, at nogen skriver, at jeg har fået en shampoo, og den er defekt. Så kommer der en række spørgsmål. Hvad er det for en ordre, du har fået leveret? Hvad er det for en shampoo? Og alle de her ting, vi skal til at spørge kunden tilbage på. Ved at vi med det samme får alle oplysningerne ind, det er den her shampoo, det er den her ordre, så kan agenten eller medarbejderen jo hjælpe kunden med det samme og meget hurtigere. Det der med at få sorteret henvendelserne og få dem delt op, det er noget af det, Claimlane kan hjælpe os med. Jeg skal måske også lige sige, at i den tid, jeg har været i kundeservice, har jeg jo haft en del samarbejder med andre partnere, og Claimlane har virkelig gjort det godt. Vi har virkelig følt os taget i hånden fra starten af, og det er virkelig dejligt.